Viden er magt. Sådan siger Merete Riisager fra Liberal Alliance. Hun er optaget af, at vi får givet viden og dannelse videre til næste generation. Merete Riisager synes, at alle børn skal have kristendomsundervisning, men hun betegner sig selv som gudløs. Jeg vil ikke betegne mig selv som troende, men jeg tror, at jeg igennem årene har fået en stigende indsigt i, at kristendommen jo også fungerer som en form for moralsystem i vores samfund. Uanset om man er troende eller ej, så er kristendommen et moralsk pejlemærke, som vi søger tilbage til. I Søstrene Bisp på Borgen, der taler jeg med hende om viden og tro og om kristendommens rolle i Danmark.